Mitt navn er Arne Granberg, og som ikke hører, jeg er norsk. Jeg har bodd i Danmark 30 år. Jeg har en kunsthåndverksutdannelse, og har arbeidet med kreativ färg alltid. Det er først de siste få år jeg begynte å male. Jeg har arbeidet med film og undervisning og alt mulig alltid. Kær allting og pisser godt til det hele. Og lige nu så har jeg så værksted hernede på Spanje 19B, her på havnen i Aarhus. Maleri, det handler om oprigtighed og om at tørre at være privat på en måde, som er at tørre at være privat, altså søge ind i sig selv og finde ud af, hvad som har betydning. Hvis man prøver på at lave noget, som er dekorativt, smart, smukt eller trendy eller noget som helst, så har man tabt før man går i gang. Altså, de dygtige malere, det som er karakteristisk ved dem, det er oprigtighed og personlighed. Og det gælder for alle, altså. Og det, nu har man en hel masse husmødre, som maler billeder med smukke farver og så videre og så videre. Og de billeder er dekorative og fine, men det har ikke et indhold, som bliver ved med at være væsentlig i mange år. Det jeg prøver på, det er også på en eller anden mystisk måde give udtryk for mine følelser. Men jeg prøver ikke bevidst at give udtryk for mine følelser, men hvis jeg bliver ved med at arbejde hele tiden og længe nok, så kommer mine følelser frem. Altså de ting jeg er optaget af, kommer frem i billedet, og de ting som er væsentlige for mig, kommer frem på en eller anden måde. Der kan man ikke snyde. Jeg diskuterer lige med han, jeg er ved at male her, at han påstår, at når han bliver ved at male og male og male, så er hvert nyt billede en øvelse. Men når man bliver ved med at gøre det samme og samme og samme igen, som jeg lige har sagt, så er det ikke en øvelse, fordi så gør man bare det, man plejer at gøre. Og hvis noget skal være en øvelse, så må man bringe sig selv ud over de grænser og så kommer i kontakt med det, man er i tvivl om, altså.